Det er nyheder, Danmarks Radio, og så er åndssvæt noget, der er sket i dag. Onsdag bliver våd, men indtil videre uden kraftig regn. Mand død efter skud af politi, betjent såret af knivstik. Så er man betjent, der er blevet angrebet med en kniv, det er jo helt vildt jo. Personen er blevet skudt, så. Mossegade på Amager. Politiet har ikke nogen yderligere kommentarer, men der er fordi, der har været en masse knivstikkerier. En masse knivstikkerier i København. Så der er nok lidt kedeligt, men mit liv er kedeligt. Mit liv er jo sådan her nu. Mit liv er kedeligt. Så men jeg bliver nødt til at leve det liv. Jeg er nogle gjerne på førtidspension og sådan noget. Og snart 60 år. Jeg bliver nødt til at bare forsøge at leve det liv, jeg har nu. Og hygge mig. Så gør jeg så det her i dag nu. Så må jeg se det der Netflix i aften. Så det mindste har jeg lavet. Jeg har da lavet noget i dag. Jeg har produceret noget video til min YouTube-kanal. Jeg tror ikke, der er andre i Danmark YouTube, der sidder og laver noget med Train Simulator. Så. Men der er nok en grund til, at der er ikke nogen, der gider at kigge på det. Så jeg synes, det er mere interessant. Okay, så der kører en traktor, der pløjer en mark i farming simulator. Så hellere kigge på sådan en godstog, der kører en traktor i farming simulator, der pløjer 10 timer der. Jeg har jeg kigget på flere hundrede timer, og synes, det bliver lidt kedeligt til sidst. Så jeg har også en masse video med, hvor der er en traktor, der pløjer sådan. Så jeg synes, det er lidt mere spændende end at kigge på en traktor og pløje eller en kæmpe mark, der tager mange timer at pløje der. Jeg skal skrive den der del 421. God onsdag. Onsdag. God onsdag. UNS. Onsdag. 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 God onsdag. Det står, jeg er selvfølgelig. Jeg er selvfølgelig. En del. Træt, efter at have optaget over 500 danske video med Train Simulator.
Simulator Classic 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 Train Simulator Classic. Jeg er selvfølgelig en del træt efter at have optaget over 500 danske game video med Train Simulator Classic under 14 dage. Men det er noget, som jeg hygger meget med nogle gange at køre to på min gamle sløve, langsomme intel Core i5 8. generation CPU gamer laptop PC computer. Det var nok langt set CONTUR. Gamer Asus og det var meningen, at jeg i dag lige skulle have et 2 dage pause med at køre train simulator. Men jeg gør det så alligevel. Jeg gør det så alligevel i dag. Jeg har lyst til det. Jeg har mange hundrede dage. Jeg har mange hundrede dage og uger og måneder og år alene hjemme i min lejlighed. Jeg har mange hundrede dage, uger, måneder og år alene hjemme i min lejlighed. Og skal jo have noget at få min tid til at gå med. Det er så det her train simulator Classic lige nu. 2 dage til jer også. Med venlig hilsen John. Det skriver nu, jeg kan lige putte den der. Så det er dog del 421. Og så er jo det, jeg skulle så bruge det andet kamera til at sidde og optage det her. Hvor nu skal jeg så klikke videre, det glemte jeg også. Klikke videre der. Jeg skulle selvfølgelig have brugt mit action kamera, så bruge strøm på det. Kan jeg lige tekste noget her? Jeg skal bruge den til alle videoer i dag.
Men jeg kommer bare til at have den her tekst, fordi jeg har ikke overskud til at sidde og skrive ny tekst hver eneste gang hver video og lave mange hundrede videoer. Så jeg bruger den samme tekst, også hvis jeg har noget i nat, der mangler i morgen, så bruger den samme tekst. Det som hører, det som er optaget i dag her. Det er så Train Simulator. Frankfurt High. HG High Speed ICE. Ej, det er så lidt ærgerligt nu, jeg skal sidde og bruge så meget tid nu. Men jeg kan ikke gøre det anderledes. Fordi så mens jeg længere kører nu, jamen så uploader det her jo så. Mens det er så meget smart. Så åbner jeg, og så bruger jeg den samme tekst. Det går så lidt hurtigt nu, for nu har jeg lavet, navnet på mappen. Jeg har teksten, så det går hurtigere de andre gange. Så skal jeg bare, lave flere mapper og kopiere ind. Og så er det bare med at køre derud. Det er derfor, jeg kan lave så mange videoer. Min bredbåndsforbindelse er også meget hurtigere jo end nogle år siden, så faktisk den der del 221 er så nærmest klar til at gøre offentlig, inden jeg er færdig med at klikke de der 8. Jeg får de der 8 her til at uploade på YouTube. Se, den anden den er færdig, og den er ved at blive behandlet. Den der 421, så er lige ved at blive behandlet nu. Til, altså fra standard HD til Full HD, altså fra 480 til 1080p hedder det. 423. Så jeg har mistet et par hundrede subscriber på det her. Det er så bare ærgerligt, fordi jeg skal også gemme min hverdag og min vinter og sådan noget. Uden at få det for dårligt og sådan nogle ting. Så jeg bliver nødt til at lave noget, jeg godt kan lide at lave. Som ikke har noget at gøre med at drikke øl og drikke mig fuld og sådan noget. Og ryge smøger og drikke kaffe, alt muligt andet. Og heller ikke spise mad, jeg skal heller ikke spise slik og chips. Nej, jeg skal lave noget, som ikke har noget at gøre med at spise slik og chips. Og usunde ting, så jeg bliver 130 kilo igen. Eller drikke mig fuld og ryge smøger hele dagen. Eller spille på spilmaskiner. Skal jeg selvfølgelig ikke, spille på spilautomater online for rigtig penge. Brug mine penge på det. Eller bingo. Jeg skal da ikke spille bingo online på rigtig penge eller noget andet noget. Så men alt muligt andet, som ikke har noget at gøre med at spise slik og usundt. Eller drikke øl og alkohol. Eller begge dele, drikke øl og alkohol, men så spiller bingo og spilmaskine online. Det nok kunne være lidt sjovere, men altså ikke så godt for min økonomi og mit mig og sådan. Så det koster mig selvfølgelig nogle penge at købe. Jeg brugte 1000 kroner. Det der Train Simulator senere, men jeg har det så også resten af noget, jeg har resten af mit liv, ja. Ikke som jeg går ud i byen og drikker 1000 kroner op. Det er sådan en, engangsting, ja. Det er lige godt, når jeg går i gang, lige så godt begynde at uploade alle de 8 her.
Så er det så bare ærgerligt, at jeg skal bruge alle strømmen på kamera nu på det her. Så...